Sæt den lige. Amalie. Linse Kessler. Sådan. Susan K. Karoline fra Topmodel. Flotte fyr fra Sunny Beach. Ulven Peter vil jeg skyde på. Gustav. Og Amalie. Og Linse Kessler. Ronny fra Paradise. Amalie fra Paradise, og så tænker jeg Gustav. Tjerno fra Lækker til Lov. At de ikke er særlig kloge. At det vil se tv, det var bare fucking dumme mennesker hele tiden, ikke også? Og det pisser mig fucking meget af. Jeg forstår ikke, hvorfor man melder sig til sådan nogle programmer. Det meste reality er opsat, og de egentlig bare bliver betalt for at spille skuespil, hvilket de jo egentlig tit bare gør. De er dumme og opmærksomhedskrævende. Jeg har sådan lidt, når folk de melder sig ind i et program som Paradise, eller Dance Man, eller et andet program, så altså, det giver ikke rigtig mening, synes jeg. Altså, jeg synes ikke, det er noget værd, så derfor er det kun for, at folk kan se dem i fjernsynet og sådan, få opmærksomhed. Og det synes jeg, det virker sådan uintelligent handlet. Ja. Der er jo både gode og dårlige reality-programmer. Men sådan noget som Paradise Hotel, det er fandme kun dumme mennesker, der stiller op til sådan noget. Den måde med, at man bare udstiller sig selv på, det er også pisse klamt et eller andet sted. Har du set Sunny Beach og set på flotte fyre rende rundt? Og så gav jeg lige sådan nogle shots til killingen der, men nej. Opmærksomhedssøgende unger. Altså, de kommer ligesom til penge og berømmelse på en meget sådan, altså ved at udstille deres egen dumhed og deres altså hvor mærkelige de er. Altså, Det er bare irriterende, fordi, hallo. jeg synes Det er jo ikke bare fordi man går ind til sådan en reality show og så sige, prøv at jeg kan løse en Rubik's Cube på rekordtid. Giv mig alle jeres penge og alle jeres berømmelse. Nej, men hvis man kan gå ind og sige, jeg er bøsse, og jeg taler sådan her, ikke også? Og så har jeg bare mega mange holdninger om alt muligt. Det er der penge. Amalie-syndrom, hvor de er fuldstændig blanke og dumme. Det er nok mit første indtryk af dem. Ja, altså fordom er det ikke en dårlig ting. At de er heldige, de blev kendte, så de kunne tjene penge på det. Selvom de ikke kan en skid. Altså, programmet skal forestille at være omkring virkeligheden, men de er jo ikke. Det er jo alt sammen skuespil. Reality-stjernen Pernille Skov Christensen blev kendt i året 2009, da hun stillede op til casting til Paradise Hotel. Pernille blev nok mest kendt for de mange sexscener, som blev vist hver mandag til torsdag kl. 22. 23-årige Pernille Skov Christensen og Mads Glær opfører sig som et par ægte kaniner i den 5. sæson af Paradise Hotel. Også selvom den blonde aarhusianske pige tror på, at sket er sket, og man ikke skal fortryde sine handlinger, får tanken om hendes sexklip med Glær på nettet alligevel maven til at føles lidt mærkeligt. Da jeg så klippene i sidste uge, var jeg godt nok lidt nede ved tanken om, at det altid kan blive hævet frem igen, siger den blonde skønhed. Pernille fortæller også, at det er svært at gå i fred, og det er en af de negative sider. I dag læser Pernille på universitetet, og hendes drøm er at blive gymnasielærer.